En 16-årig elev fra Ore Efterskole, som i tirsdags blev indlagt på hospitalet med meningitis, er i bedring. Det oplyser efterskolens forstander Carsten Petersen ifølge Fyns Amtsavis. Meldingen har vakt stor lettelse på efterskolen, hvor udbruddet af den frygtede sygdom naturligt nok har givet anledning til bekymring hos både elever og forældre. I samarbejde med embedslægen holder skolen dog stadig nøje øje med situationen og følger alle forskrifter fra myndighederne. Derudover bliver der arbejdet på at lave en vaccine på baggrund af netop den form for meningitis, som den 16-årige elev er ramt af. Så snart vaccinen er klar, vil den blive tilbudt til de elever, der har været tættest på den indlagte elev, fortæller Carsten Petersen til avisen. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.